Er du klar, hvis de ringer, Niklas? Ja, ja, men det er jo den samme. Jeg kan ikke sidde og argumentere mod det, jeg gør nu, og så selv sige, jeg er klar til at tage jobbet. Jamen, du får David jo, forhandler din kontrakt. Du får 4 år med arbejdsro. Vi står i en mærkelig periode. 6 måneder med Morten Wiehorst, som ved Gud ikke nogen landstræner skal være på den lange bane. Han er ikke en ledertype. Så har de gået ud og givet ham 6 måneder. Det vil sige, at man midt i sæsonen skulle man så finde en løsning. Og jeg kan bare fortælle dig, at Brentford går ikke af med Thomas Frank, fordi til januar, der ligger de nummer 14-16 stykker. De kommer ikke til at slippe ham. Så til januar er heller ikke selv. Nej, og selvfølgelig ikke. Det er midt i sæsonen, så vi har jo et issue, og det kunne man jo bruge lang tid på. Altså, jeg synes jo, der er noget sjovt i at snakke Michael Laudrup her, fordi at, altså, jeg tænker, at han er gået på pension. Han har også selv sagt, at han er malig, og det går godt. Han hygger sig. Mister. Men altså, helt ærligt, jeg ved ikke, om han er elefant i rummet, men altså, kunne det ikke være meget sjovt lige nu? Jeg føler landsholdspladsen, landsholdstrænerpladsen, PT, nu er billigt til salg. Det er en gratis omgang, 6 måneder, det er mod Schweiz, Serbien, Nations League, det er da lige meget. De kan ikke tabe DBU ved at give den til Mister, fordi selv hvis det er en fiasko, så har vi stadigvæk fået lidt med Mister. Jo, men han gider ikke, tror jeg. Ham og Daniel, de vandt DM sammen, det kan være, at de kan godt få det til at fungere. Han siger, du tager alt det hårde, jeg skal nok tage nogle pressemøder, det gider du alligevel ikke, og så kører vi de her 6 måneder færdig arbejde. En mere seriøs ende, så vil jeg sige, altså jeg synes jo, Christian Poulsen har været rigtig fin som den her midlertidige frem for Wiehorst. Han har også været i Ajax. Han virker til at være lidt mere robust type, Christian Poulsen. Du kender ham selvfølgelig langt. Men det er jo ikke Christian, der har fået den. Nej, men det var bare fordi, den her situation, den er prekær. Det er en utilfredsstillende situation. Man ansætter en, som bliver sygemeldt med det her. Det er jeg ked af at høre. Det er selvfølgelig en trist nyhed, men jeg synes, DBU har klokket i det. De har ikke screenet det her godt nok, fordi uanset om Morten Wiehorst havde stået i spidsen for dem her de næste par måneder, så vil vi stadigvæk have en situation i januar. Der må være sket det, at de på ingen måde havde tænkt, at Kasper ville smutte, fordi så havde de jo legnet noget op. Må man gå ud fra? Altså, jamen, det kan ikke komme bag på dem. Nej, det kan ikke komme bag på dem. Det virker stadig for useriøst. Hvorfor skal vi have som landstræner en vikar i 6 måneder? Det er jo bare latterligt. Det er også det, jeg mener, at uanset... Og så også, når de tilbyder det til Morten, så skal han jo sige, det kan jeg ikke lige nu, eller det er for meget for mig, eller hvad fanden ved jeg, et eller andet. Ja. Altså, det virker bare top useriøst. Jeg synes også over for spillerne, det der med, okay, nu kommer der en udskiftning, og landsholdsfodbold er i forvejen noget, der kommer oven i alle ens andre forpligtelser, og så skulle til at tage tilbage og spille for en, der... Først kun var der et øjeblik, hvad er det, 2-3 landsholdssamlinger før den tid er slut, og nu er han der slet ikke overhovedet, for sådan, det er jo ikke måden, altså tid er jo en kæmpe faktor for landsholdsfodbold. Absolut, ikke? Du kan ikke gå ud og sige, i den her branche, kan du ikke gå ud og sige, han er her i 6 måneder, når du ved, at midt i sæsonen, der er der ikke nogen, der tager telefonen i Brentford. Altså, jeg synes, det er dårligt håndteret fra start. Altså, det er landsholdsjobbet, vi snakker om. Dem, der er i spidsen nu for landsholdet, har ikke... haft et betydningsvis trænerjob med niveau. Er du klar, hvis de ringer, Niklas? Ja, men det er jo den samme. Jeg kan ikke sidde og argumentere mod det, jeg gør nu, og så selv sige, jeg er klar til at tage jobbet. Jamen, du får David forhandler din kontrakt. Du får 4 år med arbejdsro. Men du har bare ikke nogen, du ved, hvor jeg siger, de har stået i spidsen for en rigtig stor klub i 2-3 år. Når jeg siger en rigtig stor klub, så er det ikke, fordi det behøver at være... Jeg tror, det er Barcelona. Men det er ikke prøvet trænere, vi har med at gøre nu. Og her står vi så, og jeg vil så sige, det Nations League, det går nok, det er fint. Jeg tror, at de har et meget udmærket forhold til Dan Lager. Jeg tror, at det kommer til at forløbe ok, men de har da travlt inde i DBU. Altså, de er da nødt til at komme op med en løsning, og det ser lidt... Nu spørger jeg bare lige Spillerforeningens talsmand og en, der, så vidt jeg ved, er gudfar fra vedkommende, det handler om, barn. Er Dan Lager en god træner? Det må tiden vise.